Ja, det er sandelig håbet. Og bygge- og teknikborgmesteren har faktisk haft mere end travlt med at finde nye lokaler til billetsalg og buskøreplaner. HT har nemlig fremsat et erstatningskrav på godt 10 millioner kroner, hvis de ikke bliver genhuset et andet sted på Rådhuspladsen. HT har erkendt, at det erstatningskrav, som de ellers har varslet, hvis det er sådan, at der er plads i udstræksbygningen, at det erstatningskrav så falder bort. Du sagde i radioen i morges, at du havde en halv aftale med Almindelig Brand som administrerende direktør. Hvad går det ud på? Nej, jeg har en aftale med direktøren for Almindelig Brand om, at der er nogle lokaliteter lige i nærheden i udtræksbygningen, som HT kan rykke ind i. Er der ellers andre alternativer her omkring? Det ville nok være vanskeligere i forhold til det erstatningskrav. Jeg tror, det er udmærket, at HT er placeret så tæt på, selvfølgelig der, hvor busserne er som muligt. Og det vil jeg i hvert fald gøre, hvad jeg kan for. Jan, hvad synes du om busterminalen? Om hvad? Hvad synes du om busterminalen? Jamen, den er blevet noget kønner. Skal den rives ned? Når man snakker om den. Ja, det ved jeg sgu ikke. Ja, det er sgu nok. Det er ikke den. Den skal blive liggende? Ja. Hvis den er pæn? Ja. Det er bygningen, der er ryget den ned derovre. Så vi skal rive den udstræksbygningen ned? Eller også det derovre, Berlingske Hus. Tak skal du have. Hvad hedder du? Ja, lige der omkring og så lidt til højre. Så passer. Delte meninger og lidt sort snak oveni. Vi har i dag forgæves forsøgt at få en kommentar fra administrerende direktør i HT ved navn Johannes Slot. Mange børn i Ballerup fik ikke den efterårsferie.